Hej, jeg hedder Stine Møllebro, og jeg arbejder i Team Danmark med karriere- og talentudvikling. Jeg vil fortælle dig en lille smule om, hvad der skal ske, hvis du gerne vil ind på en ungdomsuddannelse, og du skal søge en sportslig godkendelse. Hvis du står over for et ungdomsuddannelsesvalg nu, så er der helt sikkert en masse spørgsmål, der melder sig. Udover hvilken retning du skal tage, så har du sikkert også du er meget optaget af, om din uddannelse kan gå hånd i hånd med, at du fortsat dyrker eliteidræt. Det er sådan, at en af hjørnestenene i Team Danmarks arbejde, det er at hjælpe dig og sikre, at din uddannelse og din sport kan gå hånd i hånd. Derfor vil jeg fortælle dig en lille smule om vores uddannelsespartnere. Det er sådan, at Team Danmark har 63 uddannelsespartnere over hele landet. Det er både gymnasielle uddannelser, og det er erhvervsuddannelser. På en ungdomsuddannelse, som er Team Danmark uddannelsespartner, der vil du blive tilknyttet en eliteidrætskoordinator, som igennem hele dit uddannelsesforløb vil sikre, at din uddannelse går hånd i hånd med din sport og hjælpe dig undervejs, hvis der opstår noget, du har behov for hjælp til. Derudover, når du er på en af de her uddannelser, så har du mulighed for at forlænge din uddannelsesforløb. Det vil sige, at hvis du tager en STX, som normalt tager 3 år, så kan du forlænge den til 4 år. En HF, som tager 2 år, den kan du forlænge til 3 år. Og erhvervsuddannelserne, dem kan du forlænge med helt op til 50%. På uddannelsesinstitutionerne, der vil du også få mulighed for at få godskrevet dit fravær, hvis du er væk i forbindelse med sportslige aktiviteter, turneringer eller træningslejre. Og du vil også få mulighed for at få udskudt dine afleveringer, hvis du for eksempel er væk i en længere periode, hvor du ikke har mulighed for at lave dine afleveringer undervejs, så kan du få dem udskudt. Du kan søge om at få en sportslig godkendelse, og det vil jeg fortælle dig lidt om, hvordan du gør det. Inde på vores hjemmeside, der har forbundene listet en række kriterier om, hvad det kræver at få en sportslig godkendelse i netop den sport, du dyrker. Der kan du gå ind og læse lidt mere om det, hvis du er i tvivl om, du kan få en sportslig godkendelse. Når du skal søge en sportslig godkendelse, så er det også inde på vores hjemmeside. Og her der går du ind i et ansøgningsmodul og indtaster de oplysninger, personlige oplysninger, som der står beskrevet, hvad du skal indtaste. Og det skal du gerne gøre inden den 8. januar. For hvis du gør det inden den 8. januar, så lover vi dig, at du har et svar på en sportslig godkendelse senest den 30. januar. Det vil give dig lidt tid til at finde ud af, hvad du skal gøre efterfølgende i forhold til at søge den uddannelse, du gerne vil ind på. I forhold til at søge selve uddannelsen, inde på optagelse.dk, når du har en sportslig godkendelse, der er det vigtigt, at du vedhæfter den her sportslige godkendelse, og at du også krydser af i feltet for forrang til den uddannelsesinstitution, du ønsker, at du skal ind på. Hvis du bor i nærheden af en af vores eliteidrætskommuner, det er sådan, at Team Danmark har over 20 Team Danmark eliteidrætskommuner i hele landet. Så hvis du bor i nærheden af en af dem, så har du også muligheden for at blive en lokalt godkendt eliteidrætselev, og det betyder, at der er nogle flere muligheder nogle steder i forhold til eksempelvis morgentræning, og nogle skoler har også eksperthjælp på skolerne, som for eksempel fysioterapi. Men du er altid velkommen til at række ud efter os og skrive til mig, hvis du har brug for at få opklaret nogle spørgsmål. Og det kan du gøre på stmo@teamdanmark.dk.